Vi er her cirka 10 km fra vulkanen Etna i Italien i år 2012. Den er lige gået i udbrud, og det er som sagt en keglevulkan. Og den her vulkanbombe er lige røget ned i hovedet på vores producer Nikolaj, så han ligger massakreret om i baggrunden af denne sten. Der er godt nok ikke noget blod på, for det vil vi helst ikke vise i vores nyhedsindslag. Der er fare for menneskeliv. Der er en kæmpe landsby nede for enden af bjerget, eller vulkanen, og der er allerede 25 dræbte. De døde af en mudderstrøm, som blev efterfulgt af en askesky, og så kom der noget lava og dræbte dem. Og der er højst sandsynlig hjælp på vej. Der er en kæmpe flyvebåd på vej, som jeg har 1 million liter vand med, og det er nok til bare at stoppe det en lille smule. Og der er vulkansk aktivitet i dette område, fordi at der er 2 plader, der er støttet sammen og kravler op af hinanden, og på den måde skaber bjerget. Og det var alt for denne gang. Fuck dig, Nikolaj.